Det betyder det jo, at vi får sammenhold, vi får mulighed for at være sammen og møde andre, der spiller på samme niveau som os. Altså, det er der egentlig godt. Og så det gælder om at spille nogle kampe, og så hygge sig bag. Det er sådan set det primære, ikke? I spiller jo selv til daglig også, men I har også nogle stævner her. Hvad betyder det? Det betyder, at vi får et samlingspunkt i Nørrebro, vi også sådan, at der sker noget i byen også, samtidig med, at vi også kan mærke, at vi har noget af det, vi går og gør i dagligdagen. Nu er det jo sundhed og motion, og det også handler om det her, men handler det også om at vinde? Det handler også om at vinde, men det handler også om at være sammen. Men det er klart, det er sjovere at vinde, end det er, så